Hej alle sammen og velkommen til den her video. Det er længe siden vi har uploadet. I dag vil vi lige sige nogle ting, der kommer til at ske til kanalen. Yes, vi kommer til at vlogge lidt mere. Vi stoppede ikke YouTube. Det var bare fordi vi var ikke motiveret nok til at uploade. Sværk og jeg. Så folk ikke tror bare fordi lavt så lavede Destructor, så var det derfor vi stoppede. Nej, det var det ikke. Inden jeg slutter af, vil jeg lige sige til jer, at I skal gå ind og subscribe til Moses. Det kommer nok til at stå her på skærmen et eller andet sted. Giv ham lidt kærlighed. Giv ham nogle subs og alt det der. Like hans videoer. Yes. Nå, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Hej, hej. Ha' det godt. Hvad er det, Pater?